Nu er vi klar til en gang kamperdams. Infected. Skal spille noget af... Jeg er dårlig. 100%. Skal se min unskilled place. Og selvfølgelig har jeg taget sniper med, som altid. Altid sniper. Sniper! Ja. Hvor lang tid skal vi lige vente på det her? Vi skal vente enten i 1 minut og 18 sekunder, eller til at alle sammen er døde. Eller at alle sammen har infected. Og der er 2. Er der kun 2? Ja. Ja, muldyr, mand. Hvor står så store navn ligesom sådan en gedged. GG. Hey, du skal ikke sige GG. Okay. Det er GG. Det er snart døde. Så skal lige når jeg begynder, ikke så godt nogle sekunder, så nogen bliver infected. Og der plejer altså at blive infected. Så, infected film. Så begynder vi. Okay, Niels, hvor godt bruger du? Hvad? Jeg bruger bare normalt, og jeg tager sniper med. Niels, kom så. Hey! Bag dig! Der er ikke nogen zombier. Jeg skal lige vise dig min hardcore skills i det her. Niels, vent lige. Men hvis du bliver infected, Kim, skal jeg skynde mig væk fra dig. Gør du infected? Ja, du gjorde. Kim, hvor er du hen, Kim? Kim, bare infect mig, Godt så det. Men du skal bare holde den nede. Man kan løbe mega hurtigt, så meget. Den her. Minigun! Nå. Det er så dårligt til. Mine fingre, den er så god. High five. Niels! Ja. Jeg har set, at døde jeg jo. Ikke. Nej, jeg døde ikke. Nå. Ja. Fik du en? Jeg har ikke fået mange. Tæt på. Ja, vi får en view. Det er den sidste. Yes. Vi vandt. Ja. Tror du, jeg bliver zombie den her gang? Zombie? Nej, man bliver ikke zombie 2 gange i træk. Nej, jeg bliver sikkert zombie. Jeg hader at være zombie. Kan jeg prøve til at gå et mega godt sted hen, hvor der ikke er andre folk? Altså, hvis de nu bliver infected. Så skal jeg nok se de. Prøv at se her, det er det her. Prøv at se der, så 1000 bliver infected. Ja, prøv at se, som her. Kim, skynd dig op til mig, Kim. Hvor er du indenfor, eller? Ja, jeg er indenfor i sådan et hus. Humans ven, oh my god. Nu har vi vandt den her hurtigt, Kim. Jeg fik også en. Han døde bare så hårdt som dør. Hvem tror du, der bliver zombie den her gang? Det gør jeg. Niels? Ja. Vent på mig. Okay. Der kommer alt for mange op. Okay. Fordi hvis jeg bliver en zombie nu her, så bliver alle lidt zombie. Nej. Kim, bliver du zombie? Kim, skynd dig op her. Skynd dig. Kan jeg prøve at redde dit liv? Så redder du dig. For helvede! Kim, du er ikke det der, du skulle. Du skal sprinte på shift. Okay. Kommer du ikke lige ned til mig? Nej. Nå, så kommer jeg hen til jer. Det kan du bare. Held og lykke, Kim. De er dårlige, når vi kæmper mod med. Den fægtede humans har så godt som vundet. Headshot. Kim. Er det prøvetid nu her, eller hvad?
Skal du prøve at være zombie? Jeg har ikke flere skud tilbage. Oh my god. Kun pistol. Dårlig pistol. Nå, det kan jeg ikke. Jeg bliver zombie. Jeg har ikke flere skud tilbage. Det er det, jeg siger, man skal bruge en machine gun, det her. Og næste gang jeg tager en sniper på, og det kan jeg ikke bruge til noget. Og jeg ved faktisk godt, hvor de står den her gang. De står heroppe. Hvorfor er det helt så lyst? Har du fundet nogen? Nej. Det eneste sted, som rigtig kan stå nu her, det er her. Et sted. Og får du på at tjekke deres fingre, mand? Ja, de er mega klamme, ikke? Jo, det er seriøst mega creepy. Og det hele er simpelthen så lyst, det er i hvert fald på min skærm. Så lyst til det. Så, jeg har fundet en. Skynd dig, ind i midten. Godt, han blev infektet. Så mangler vi 2, 3. Jeg ved, hvor der er en, han er lige her. Få dem down. Kom så, Kim. Jeg tror på dig. Okay, hvor svært kan det være at fange ham der? Go. Hey, jeg ved godt, hvor den ene er. Jeg skal nok tage mig godt af den ene. Han løber der. Så ved jeg bare. Så okay. Er der ikke lige en mega nice vej, man lige kan komme? Det var der åbenbart ikke. Der er han jo! Jeg blev nakket af miner. Ja. Du blev nakket for det. Hvem vandt? Det gjorde humans. Skal vi ikke tage noget andet? Det er okay. Altså. Ej, vi kan godt lige tage det her færdigt. Vi skal også have nogle kig. Bare for YouTubes skyld. Okay, prøv lige at snakke ordentligt. Kim, nu skal du finde ud af at komme derop, ikke? Jeg bliver nok infekt, det skal nok regne med. Kim, du kommer op, Kim. Tak for lort, Nips. Ved det? Jeg tænkte også lige på, om jeg blev infektet eller ej. Selvfølgelig gør du det. Det havde jeg også regnet med. Nej, kom nu. Skub mig. Godt. F6. Okay, jeg tager en anden bane. Hvorfor? Ja, det var en god bane. Det er også. Det er for kedeligt. Jeg finder en. Okay. Nej, jeg finder. Den her. Nej. Den her. Nej. Gør mig. Nej, det var der bare. Jeg kan ikke komme ind. Hvorfor? Nu er 6+6. Jeg hader det. Og jeg har fundet en. Kom ind. Kim, vi er i den samme. Ja, godt. Ja, lad os bare prøve. Jeg gider ikke så Er meget. det alle mod alle, eller mod zombier? Ja, det er imod alle. Og det er det her mega kedelige her igen. Og jeg er mega dårlig til. Mega dårlig. Forget. Dårlig. Jeg er langsom til at skrive. Det gælder bare om at være hurtig. 316, ja. Kom nu. Gør jeg over for kills. Det gælder om. Var det dig? Der var. Det er så kedeligt, når man ikke er på team. Ja, det synes jeg også. Det er også en, der er en hacker. Seriøst, det var den hacker. Tryk F5. Alle er bare døde, eller hvad er den samme her? Prøv lige at gå ud af den der. Jeg gider den heller ikke mere. Kom nu. Ud af den og tryk yes. Join. Det kan på sammenhold, ja. Mand, vi er snart 10 minutter. Starter vi. Ready? No. Du har stavet det forkert. Er det R-E-D, eller hvad? Nej, det er... Kom så op. Hvorfor op? Gå på sniper. Dårligt til det her. Prøv at se der. Prøv lige at skills der, mand. Jeg er ikke særlig god til sniper.
Så vi lige den frem igen her. Nej, først. Ja, nu er der ikke granater med. Så ikke lige den her bane her. Dam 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 dam. Der bløje nakke. Blæ. Jeg kan gerne have det altid vundet på. Hvor mange kills har jeg? 1-1. Den er dårlig. Den er faktisk en god okay score. Det er en dårlig score. Den er dårlig, men den er faktisk okay i forhold til det. Prøv, ja, jeg har 0-2, ikke? Seriøst, jeg var den har en dårligste score i hele verden. Spiller der aldrig. Hvordan kunne det være, at jeg døde? Se, det blev not shot. Ej, jeg havde fået æren. Ja, det er not. Lige går foran oven i min. Det er heldigt, at jeg lige havde det ved. Kill. Og bukke sig. Run. Er der nogen op på serien? Har det vildt lavet det der? Ved jeg ikke. Det eneste ved du til, at du gerne må komme og hjælpe. Se der blev man lige headshot. F5. Jeg blev aldrig headshot. Nej. Vent lige der, så vi løber op igen her. Løber vi op igen? Jeg gør. Jeg løber op tæt. Det kommer ikke dårligt med knapper. Yes, man bliver ham der kigget. Nemmeste på ellers team. Nej, kamera. Jeg hader kamera. Se nu er vi filmen 11 minutter og 36 sekunder. 39. Okay, prøv lige at styre din camera. Vildt våben. Det tror jeg lige er nummer. Det er samme som du har, Kim. Ja, det er faktisk mit. Det er ikke særlig godt. Det kan jeg godt forstå. Så hellere købe et eller andet sikkert. Nej, hvad fint hedder det? Ja. Facebook. Kill. Prøv at se, Kim. Du stiller dig bare her, og så står der bare med sniper frem. Du får ham ikke. Jo. Ikke ham. Score. Det var sådan det. Jeg hedder virkelig folk, med bare lever. Det er faktisk godt sted camp. Væk. I dækning. Headshot, man. Lille bosko. Se der, så dør alle sammen bare. Ikke sniper, mand. Okay, kom med dem op på taget. Nej, jeg var kun efter killsene. Sådan. Ja, jeg vil også stå cover. Cover. Kom hen, der er krig. Hvor? Her. Hvad for en dårlig krig. Så skal vi lige reload. Jeg låner lige et gun, og skal jeg bare stå og flame her. Så er det flaming time. Flaming. Det var dårligt, det går over flamer. Stormer. Flamer. Stormer. Jeg vil gerne have det her gun egentlig. Hej. Jo, zombie gider jeg, men ellers ikke. Prøv at se, det er kun mig, der bliver ramt. Det er helt vildt. Jeg har en virkelig dårlig score. Jeg hader, når der er 2 camper. Ja, derude det var mega til, når folk de camper, ikke? Især når der står 2, du ved. Kom, Kim. Vi går op her. Vi går herhen. Der er det her en lille kniv, jeg har. Hvad? Jeg har en lille kniv. Det kunne jeg godt se. Skal jeg lægge gas?
Se! Så lige når man har sigtet på dem, ikke? Så dør de. Prøv se der, det hoppe der, mand. Det hader det. Nej, det var lige der blev godt sjovt der. Sådan, nu flamer vi. Ikke. Bum, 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 bum. Det virker. Hvad? Det virker, flaming. Nej, 2. Godt planlagt det til dem. Okay, hvorfor har du taget det der våben her? Jeg ved godt, det er virkelig for perfekt. Nå, men det her. Det her, det er fint nok. Hvorfor har ikke mine granater? Det er irriterende, at man ikke kan bruge granater. Det blev lige headshot. Æder headshot også. Nu har filmet den 16 minutter. Det kommer op bagfra, muligt. Ja, det kan jeg godt se, men har du set med scoren 6-14, så dårligt som noget kan spille. Så bortset for, at der også på Call of Duty Mobile, og for 3, der fik jeg en 3-36. En 3-36, mand. Ja, har du problem? Rent faktisk. Du har capture, det skal lige så sige. Skide lækker! Ja. Rødgrød! Rødgrød! Er der noget rødgrød? Er der noget rødgrød? Nej. Okay, nu går vi over deres base. Er du ikke? Headshot han. Nå. Det er virkelig lidt fair. Jeg kan lige headshot ind, mand. Ja, det var mig, der blev headshot. Du fik ikke noget kill. Jeg fik sgu. Need you like. Hvad er klokken? Ja, okay, de sidder dernede og sniper dernede der med de små røvhuller. 50. Kan du gerne have det her gun? Nej. Kan være lidt det her? Kan du virkelig ikke have det her? Okay, jo. Bare en anden farve, så ja. Bitches! Så går vi... Jeg troede, han var død, ham der. Skyd! Okay, hvorfor skal jeg altid skyde? Kom så. Okay, one. Ja, okay, lige et skud tilbage, mand. Need you like... Okay, så jeg tog en storming. Okay, der var to. Vi er over møderhyen. Sniper skills der. Okay. Stop camp. Ja, det. Okay. Kan se, hvor man ligger her, uden der er nogen, der opdager. Hvor lang tid har vi optaget? Det var de 18 minutter. Ham der har jeg lige nøje. 18,5 minutter. En anden minutters tid. Ja. Jeg skal gå ned ad bakke. Headshot. Wow. Hvad fanden er det, der skyder på muren? Det er ringe til ramme, mand. Okay, du står også bare der en camper. Du er en meget bedre snapper end mig. You team loser. Nå, så siger vi også farvel for den her gang. Farvel.